Velkommen. Den er 5 minutter midnat. Den er 5 i 12, cirka. Min førtidspension kommer få timer. Og jeg er lige ved at uploade det sidste Anders Sand video. Men nu fandt jeg et memory card, et hukommelseskort, som virker igen på det her. Så jeg har nogle problemer. Jeg skal have sådan et lager af hukommelseskort på et tidspunkt. De er ved at gå i stykker, dem jeg har nu. En efter en. Skal vi spise eller en natbolle? Har faktisk rejsalat. Skal vi simpelthen gøre det? Rejsalat til natmad. Men eller 16.12. Eller skal vi bare tage en ost? Fordi så kan vi også lave en video, der hedder min natmad rejsalat. Lad os bare tage noget ost nu. Video kalder jeg bare, min produktion kommer om få timer. Så det er det hele, jeg går og venter på. Kom igennem måneden. Mit liv står jo fuldkommen stille. Så det eneste, jeg venter på, det er at komme igennem måneden, og så få betalt næste regning. Men jeg fik sådan en kæmpe regning af boligstøt. Jeg skal betale tilbage. Jeg betaler det hele på en gang. Jeg begynder ikke at ansøge om afdragsordning og sådan ting. Men jo mere flere YouTube-penge jeg får, jo mere vil jeg få for meget ubetalt boligstøt. Så det skal jeg faktisk også til at spare penge op. En del 1000 kroner hver år til jeg har til mit boligstøt. Så der er nærmest halvdelen. Hvis jeg får 2000 YouTube-penge, så er det nærmest 1000 kroner jeg skal gemme til skat og boligstøt. Så det bliver så mange penge, hvis jeg ikke får gjort det. Jeg har bare svært ved at spare op nu, fordi jeg betaler så mange penge hver måned. Så min restskat bliver så fordelt ud, heldigvis. Hele næste år får jeg bare 500 kroner mindre udbetalt. Men nu har det jo en direkte indvirkning på min pension, jo min YouTube-penge. Jeg har 500 kroner mindre måneden. Og hvis min YouTube-penge også stopper lige pludselig, jamen så har jeg 2.000 mindre for min YouTube-penge, plus 2.500 mindre. Jamen så kan jeg komme i en situation faktisk, at jeg ikke kan betale mine regninger. Men jo tættere vi kommer på sommer 2023, halvanden år. Jo tættere vi kommer på den sommer der, jo større chance har jeg for at komme igennem det her. Nej, hvor tættere vi er på sommer 2023. Så kommer jeg altså igennem det her. Det er lykkedes at betale alle afdrag indtil nu. Så jeg må bare ikke, få mere gæld. Jeg må ikke optage mere gæld. Jeg har svært nok at betale det, jeg har der. Så jeg skal også bare prøve at gemme et par 1000 kroner. De der par 1000 jeg skal gemme, det skal jeg jo ikke bruge til Anders Sandblad. Men alligevel, jeg vil gerne videre med min Anders Sandblad samling, og derfor så købte jeg de der 700 Anders Sandblad for 660 kroner. De stod altså til 400 kroner, det var selv der tilbød. Jeg tilbød 260 kroner ekstra oveni, det var fordi jeg havde nærmest lavet en aftale 14 dage før, men så sprang jeg, at de ville levere det for 200 kroner.
Nej, de koster 800, 600 kroner plus 200 levering, 800 kroner. Så satte de det ned fra 600 til 400. Og så synes jeg, nej. Så tilbød jeg bare 250, så er jeg næsten sikker på, at de vil sige ja, jo, så er det også billigt. Det er jo en krone per blad, jo. Det vil jeg altid gerne give. En krone på Anders Sandblad. Nej, hvis man kan få 1000 Anders Sandblad for 1500, så er det altså også billigt. Yes, hvad vil jeg uploade noget Anders Sandblad video? Klokken er præcis 12. Klokken er præcis 12. Lad os hoppe i seng. Men det er noget med pengene i dag. De kommer faktisk kort efter midnat. Jeg skal dog ikke vende mig til på nogen som helst måde at tænke på at hæve nogle penge klokken her lidt om natten og sådan noget. Men de gamle dage, der kom de klokken 5-6 om morgenen og sådan noget. Nej, jeg skal ikke vende mig til at jeg har penge, 20-12 og sådan nogle ting. Hvis jeg nu fugler og står inde i København, ja. Står kvart over 12 og hæver flere tusind kroner. Yes, jeg vil, jeg er træt, jeg skal til at gå i seng. Men der sker ikke andet end, jeg skal tjekke saldoen på min netbank. Der er vist en enkelt regning eller to, der bliver betalt i morgen eller tre. På regninger bliver trukket i morgen, og så skal jeg vente til onsdag. Så har jeg stort set ikke nogen penge tilbage, men jeg har mad og så. Så må det ikke det går.